It doesn't matter who we are. What matters is our plan. Jeg sad lige ude med lidt på stemme, undskyld. For nogle uger siden, der lavede jeg en videorespons til en video lavet af Christina Jarlin, som omhandler det ukulte mysterium om Lady Gaga er satanist. Og hvordan var det nu, den video gik? Hey, alle monstre, det er jer, hun taler til. Alle jer, som skal derinde i dag, det er jer, der er monstrene, fordi hun er moderen. Ja, yeah, not nothing. Christina Jarlin modtog rigtig meget hate på grund af den video, altså hendes video, fordi at hun jo i princippet snakker grimt om en ting, som en større gruppe af mennesker kan lide. Så når hun kommer med den her nye video, som omhandler, hvor skadeligt computerspil kan være, så er det ikke sådan, fordi at hun redder den særlig meget. Altså, vi kan selvfølgelig være enige, at computerspil godt kan gøre nogle skader. Det kan dræbe hjerneceller, det kan gøre dig til en nørd, og du kan få firkantede øjne af det. Meget skræmmende. Men sådan som Christina Jarlin typisk overdriver, så er det pludselig gået fra at være facts til bare at være en sur mokke. Men anyway, lad os prøve at kigge på videoen, og lad os se, hvad der sker. Jeg har længe haft på hjerte at tale om computerspil, og hvilken indflydelse computerspil har. Nogen sidder foran skærmen fra tidlig morgen til sen aften. Der er folk, der er afhængige. Det er ikke kun børn og unge, det er voksne. Der er dybt afhængige af at sidde og spille de her computerspil. Okay, men du bliver først lige nødt til at komme med forklaring på, hvad du mener afhængig. Folk, som er afhængige af stoffer eller alkohol, de render rundt og tænker, åh, jeg må have noget mere, jeg har brug for noget mere, jeg skal have noget mere. Men folk, som der jo bare meget tit spiller det samme spil, de er jo ikke afhængige, fordi de jo gerne vil spille det samme spil igen og igen og igen. Fordi, hey, det er sjovt, og det er jo meningen med spil. Ikke også? Ja. Dem, som producerer de her computerspil, de tjener kassen på at gøre os afhængige. Jeg tror ikke, den er helt rigtig, den der. Altså, de tjener penge på at producere og sælge spillene, men de tjener ikke penge på, om vi rent faktisk også sidder og spiller dem. Det er ikke en del af deres dæmoniske plan. Medmindre selvfølgelig det er spil med månedlige betalinger, eller hvis du vil købe add-ons på eller et eller andet. Så ja, en lille smule dæmonisk så. Man mister denne her almindelige reaktion, når man sidder foran den her computerskærm hele tiden, og kommer ind i den her fiktionverden, hvor alt kan lade sig gøre. Man bliver selv superhelten. Dør man en gang, så får man bare en chance til. Jamen, er det også så forkert. Nogle mennesker har et trist eller kedeligt liv fuld af smerte og regninger og meget minus piger. Så de finder lykke i at kunne rejse til den her verden her, hvor der ikke findes nogen regninger eller betaling eller noget andre form for smerter. Hvor der er, at du kan ride gennem en elverskov på din majestæt og slagte drablige grønne orker. Og det du siger med, at jamen, man kan bare få en chance til. Altså hvis man for hver gang man blev dræbt skulle ud og købe et helt nyt spil, vil det så være i orden? I skak dør man sgu da også hele tiden, eller flere mennesker dør, eller ikke med brikker dør i det spil. Men der har du også stadig muligheden bagefter at sige, hey, skal vi tage et spil mere? Men hvad er det, der rent faktisk sker? Så for sat, nu taler vi business. En ting er, det er, at man mister relationen. Man skærer relationer væk. Man bliver asocial, når man sidder foran den her skærm hele tiden. Asocial, ja, det er jo en af de store problemer. Se, der findes jo en ting, som der hedder internet. Og jeg er sikker på, at du kender til det. Som gør, at du har mulighed for at spille sammen med tusindvis af andre mennesker over hele kloden. Ja, ja, Jens, det er jo meget fint. Men du er jo stadig ikke sammen med andre mennesker fysisk. Nej, men der har vi jo den fantastiske opfindelse ved LAN-partier eller co-op, altså sidde med en dude ved siden af dig. Det er jo sådan, vi gjorde, da vi havde PlayStation 1 for eksempel for 1000 år siden. Og der klarede vi det fint også. Eller fint nok hed det. Der klarede vi det fint nok, ja. Man bliver kold og kynisk, fordi du er vant til at se, jamen du kan bare skyde den der person. I nogle spil, så bliver hovederne hugget af, og det handler om at plukke mennesker ned. Jamen man får det bare ind. Det kommer bare ind i ens sind, at jamen, der er jo ikke nogen konsekvenser, jeg kan bare slå den ihjel, det er jo bare et spil. Jeg har lagt mærke til, at Christina hele tiden snakker om børn og unge, der spiller computerspil. Men når hun snakker om de her voldelige spil, som hun sikkert har hacket sig ind på EA's supercomputer for at få information om, så er der et eller andet, der siger til mig, at de spil nok er beregnet til børn over 18. Så det er ikke så meget computerspils skyld, som det er dårligt forældreskab. Just saying. Det er jo klart, når man ser sådan nogle ting, og det er bare spil. Jamen, hvordan skal man så forholde sig i sit liv? Og det er også derfor, vi ser, hvordan sproget udvikler sig til at blive mere og mere hårdt. Der er en lidt ironisk ting, at folk altid er så meget imod alt, hvad Christina siger. Men lige den sidste ting, hun sagde der. Lad os lige prøve at kigge på nogle af de kommentarer, som den her video har fået. She's got a point. Også at folk ved, at de kan tale så meget lort på internettet, at de vil, fordi at åh, du kan ikke fange mig, ja, du ved ikke, hvem jeg er, åh, din mor, men så er du fandme også et bedre menneske. Man lærer simpelthen ikke, at der er konsekvenser. Det er en anden meget, meget vigtig ting. I det daglige og i det almindelige liv, jamen, der er der konsekvenser af de valg, man træffer. Hvis man løber ud på motorvejen i myldretiden, jamen så bliver man slået ihjel, hvis de ikke når at standse. Der er konsekvenser, og det man lærer ved computerspil, det er, at der ikke er nogen konsekvenser.
Og hvor ved du derfra? Jeg kender ikke så mange historier til folk, som der spiller et spil, og så derefter går ud i den virkelige verden og gør ting, som de gjorde spillet, fordi at, ja, hey, jeg troede lige, det var rigtigt. En gamer ved godt, at hvis han skader sig selv i et spil, så mister han liv. Og det er et meget mærkeligt spil. Hvorimod, hvis han skader sig selv i virkeligheden, så gør det her nas. Det er næsten det samme som at Christina, nu ved jeg, at du er meget mere kristen end jeg er. Så ville det næsten være det samme som, at hvis jeg spurgte dig, jamen, Jesus han gik på vandet, hvorfor gør du ikke også bare det samme? Fordi jeg er ikke Jesus. Nej, men jeg er heller ikke Duke Nukem. Noget andet er også, at det, man mister sin naturlige reaktionsevne. Når man er vant til at få de her chok, som hele tiden foregår, og man skal bare skyde den ene og den anden, og bevare sig selv, og hoppe og springe, og alle de her ting, som er i denne her fiktionsverden. Jamen, når der så kunne opstå en reel fare i ens liv, jamen, så tror jeg ikke, man forstår faktisk det virkelighed, fordi man er vant til hele tiden at være på vagt inde i det her computerspil. Og det kan du selvfølgelig have meget ret i, Christina. Hvis du skal løbe fra en bankrøver for eksempel, så er det ikke særlig godt, du har siddet foran en computer de sidste 6 måneder. Eller år. Men kunne man ikke twiste den lidt, og i stedet for at sige, at alle ens hurtige instinkter og reflekser gør, at man nu er forberedt på ting? Hvis man 12 timer i døgnet spiller Left 4 Dead, og der så pludselig kommer et zombieudbrud, hvem er det så lige, der er mest forberedt, hva'? Ikke mig, for jeg spiller ikke Left 4 Dead. Her lidt senere ind i videoen, så snakker Christina om den nye film, Us the Great and Powerful. Us the Great and Powerful, det er faktisk... Ja, lige præcis. Og derefter kommer ind på spillet af filmen, lidt usikker på, hvad der hun vil hen med det, men lad os prøve at se, hvad der sker. Og der skal man så overkomme forskellige forhindringer på den her vej. Og det er den her tankegang, som også sniger sig ind med, at der er flere liv. Jamen, hvis jeg dør, så kommer der et nyt liv. Det er den her reinkarnation, som er New Age, som mange mennesker tror på. Som for eksempel mig. Jeg er en lille smule buddhistisk. At man fødes igen som et dyr, eller hvis man har god karma i det her liv, så bliver man et eller andet andet i det næste liv. Men det er løgn. Det er ikke eksisterende. Sandheden er, at vi mennesker, vi har blevet givet et liv hernede på jorden af vores skaber, Gud, som har skabt os alle sammen. Du har lige brugt 5 minutter på at snakke negativt om en af de ting, som halvdelen af jorden holder allermest af, som er spil. Og så kommer du lige pludselig og forlanger, at vi skal købe den der. Jesus. Okay, fint. Jeg køber den. Jeg er med. Jeg er enig. Men du snakkede tidligere omkring med, hvor voldelige åbenbart alle computerspil var, og at det ikke gav særlig gode resultater at høre en hel masse om hovedet, der blev hugget af osv. Og når du så nu nævner Gud, så lad mig prøve at komme med en af mine argumenter. Bibelen. Bibelen indeholder mere drab, slagtning og tortur end noget andet spil, jeg kender til. For eksempel hele verden, der bliver oversvømmet undtagen 6 mennesker. Vist nok også en historie, hvor 15.000 kvinder og børn bliver slagtet eller noget den retning. Og en hel masse andre historier, som viser Guds kærlighed til sine skabninger osv. Hvis Bibelen bliver lavet om til et computerspil, så skal vi nok regne med, at den bliver super R-rated. Eller hvad det nu end hedder. Men selvfølgelig, vi skal prøve at se det gode ved, hvor herre Jesus osv. Og vi skal ikke gøre alt for meget med religion i den her video, så lad os komme videre. Computerspil kan vise skrækkelige billeder og alt muligt andet, som vi ikke kunne klare at se i virkeligheden. Men så længe de er sjove at spille, underholdende og ikke giver os alt for meget lyst til at smage blod, så lad os da bare nyde, hvor langt vi er nået med teknologi. Og hvis du har noget imod computerspil, så har vi en masse flotte, farverige brætspil, du kan sidde og hygge dig med. Mit navn er Jens, og husk at tjekke mine andre analyser ud, som blandt andet er diverse sange eller historie. Tak fordi I lyttede med, og jeg håber, vi ses igen næste gang. Bye.